så er det tid til at bestige tronen og få din civilisation til at indtage sin retmæssige plads i verdenshistorien. Hvad enten du er til diplomati, videnskab, religion eller krig, så skal du nok få mulighed for at teste dine taktiske evner. Hver gang der udkommer et nyt Civilization-spil, så føles det en smule magert sammenlignet med sine forgængere, der er blevet fedt godt op af en god række udvidelser. Nu er den første udvidelse, der udkom til Civilization 6, og der er fokus på medgang og modgang for dit imperie. De centrale nye elementer i Rise and Fall-udvidelsen er loyalitet i byerne, error score, specialiserede alliancer og dynamiske emergency events. I hver æra bliver du vurderet på, hvor godt du klarer dig, baseret på, hvor mange milepæle du når. Dit resultat bestemmer, om den næste tidsalder bliver et mørkt kapitel eller en storhedstid. Jo bedre dit resultat, desto større bonus opnår du, men hvis du rammer bunden, så får du dog en bonus, der giver dig mulighed for at optjene flere milepæle til den næste periode igen. Din by har fået ny loyalitetsfaktor, som påvirkes af, hvor stor indflydelse omkringliggende byer påvirker med, og hvor glad dine beboere er. Det forhindrer, at civilisationer sniger sig ind midt i en anden civilisation for at sætte sig på en ressource. Det kan også gøre det sværere at skabe en koloni, medmindre du fokuserer din politik efter det. Er man uforsigtig, så vil det lede til oprør i byen, der kræver sin uafhængighed, og derefter kan den indtages via militær eller loyalitetspres fra omkringliggende civilisationer. AI'en er blevet bedre til at anvende sine hærenheder, hvilket de havde meget svært ved i originale Civilization 6. Til gengæld kan de ikke håndtere de nye emergency events. Eventsene opstår typisk, hvis en civilisation klarer sig særlig godt, eller ved at give en anden tæsk. Alle andre civilisationer skal så afgøre i blinden, om de vil hjælpe med at bekæmpe hans seneste sejre, og det kan give nogle skæve og impromptu samarbejdspartnere. Afhængigt af, om vedkommende bliver stoppet eller ej, så giver det en massiv bonus til den vindende part. Det er en smart tilføjelse, der potentielt kan hjælpe mindre spillere med at stoppe en stor civilisation, der er ved at stikke af. AI'en er ikke helt i stand til at vurdere, om det giver mening for den at være med i pakten dog, og når de endelig siger ja, så jeg sjældent, at de gjorde meget for at opfylde målet. Overordnet set, så kan jeg godt lide tilføjelserne, der giver spillet mere dybde. Nogle gange så bliver det måske en smule overvældende dog, med så mange bonusser og faktorer, som man skal holde styr på. Det er interessant, at udvidelsen ikke giver dig et særligt nyt område eller spillestil til rådighed. Det nye error score-system skubber dig aktivt væk fra en tung specialisering, som du måske vil foretrække, og hen imod en smule all-arounder. Du lærer at blive en generelt bedre spiller på grund af systemet, men det begrænser samtidig dine muligheder en smule. Der er desværre ikke blevet ændret på spillets brugerinterface. Det hele ser nogenlunde ud, men der mangler vigtige oplysninger, når du bliver bedt om at lave beslutninger, som for eksempel under diplomati, hvor du godt kunne bruge dit kort. Det er også forvirrende at klikke rundt imellem de mange forskellige lag information, der sagtens skal være gemt bag et lille bitte ikon, for at nå frem til de essentielle oplysninger. Det gør det også unødvendigt forvirrende, at der nogle steder bruges navne på civilisationer, og andre steder navnene på lederne. Rise and Fall er en udvidelse, der fokuserer på at gøre grundspillet mere robust, frem for at give et specialiseret afstik, som nogle andre udvidelser tidligere har gjort. Der bliver flere spilmekaniske elementer at holde styr på, og det får det bedre. Desværre kan AI'en ikke altid følge med, og der er større brug for end nogensinde før, at de overholder brugerinterfacet. Great news! Our accomplishments have propelled our civilization into a golden age. During this time, our civilization will be stronger and more loyal than ever.